På Roskildevej på Frederiksberg ligger veteranhjemmet Camp P, som er et af landets 4 veteranhjem. Veteranhjemmet har ca. 5.000 besøgende om året. En af dem er 28-årig Esben Andersen fra Esbjerg. Han kom hjem fra Afghanistan i år 2009, efter at have været udsendt i 7 måneder. Så giver det rigtig meget at vide, at jeg bare kan trække splitten og så komme herover. Så kan jeg være her en uge, eller to, eller tre, eller hvad der nu skal til. Uden at der er nogen, der stiller nogen spørgsmål. Hvilket egentlig det, jeg har brug for. Fordi hvis man først trækker stikket, så har man brug for at være alene. Og være med nogle mennesker, der kan forstå, at han skal have noget ro. Efter han er kommet hjem, har Esben Andersen haft et større behov for at være alene. Behov for ro? Det lyder måske lidt underligt, men der skal nogle gange ikke så meget til, før man har larm omkring sig. På hjemmet kan de besøgende få en god kop kaffe eller et spil billard, eller de kan udveksle historier. Hjemmet er døgnåbent og drives af 20 frivillige og den daglige leder Niklas Fung. Han lægger vægt på, at det er veteranerne selv, der bestemmer, hvad de har brug for på hjemmet. Hvis der er en veteran, der mener, at han skal komme og drikke sin morgenkaffe og læse avisen, inden han tager på arbejde, så skal veteranhjemmet være det for ham. Og for andre kan det betyde, at de har et fast ståsted, mens de går til psykolog og psykiater og er i kontakt med kommunen og sådan noget. Så det er forskelligt også igen fra person til person. Der har siden 1991 været udsendt 66.518 soldater til krigshavede områder. De udsendte kan opleve at være en del af et stort fællesskab under udsendelsen, men når de kommer hjem, er dette fællesskab væk. Ifølge militærpsykolog på Veterancentret, Flemming Olsen, er veteranhjem som Camp Peace vigtige for at genfinde dette fællesskab. De har brug for at søge tilbage til nogle af de her kammeratskabelige oplevelser, som de har haft. Og det kan de for eksempel finde i et veterancenter, eller i et veteranhjem. For Esben Andersen er der især 3 ting, der gør det værd at komme på Camp Peace. Her kommer jeg bare også for at lov at være mig selv. Det er nok det allervigtigste. Vigtigste funktion ved at være her, synes jeg. Og så er der bare rare mennesker. Ikke? Når du pandekærer om tisdagen.